Og helvede en jul, der starter nu. 1. december. Jeg elsker for fanden jul. Og så tuts den luskede kusseperson. Hun fyrer mig. For en skid aktivering. Så er hun lige pludselig ikke ham rendende på den måde mere. Jeg er 63. Der må fandme være noget respekt et eller andet sted, men nej. En 63 år gammel kælling, jeg kan bare vippes ud. Jeg har et hus, der skal betales noget lån på, hvis de ikke har fattet det. Og alt det andet. Føj for satan en jul, der starter nu. Så tilbage til dem. Nej. Niks. Nej, for fanden. Nej, jeg skal ikke fra Herodes til Pilatus. Aldrig mere. Ikke alle de kontorer. Jeg skal ikke køre bus derind hele dagen og sidde, og jeg skal ikke ind og dufte til kommunekarrens friskfarvede røde hår. Jeg skal ikke til Ressource Anders, der holder walk and talk møder, så vi kan ryge cigaretter og være i øjenhøjde, mens vi snakker om mine muligheder. Jeg skal ikke til Skjortehasina eller Mindfulness Kasper eller Skal ud Peter. Jeg skal ikke til Søde Ven Abdel eller Skema Agnet eller Smøglone. Aldrig mere til kommunen. Jeg klarer mig selv.